Jamen tak for det. Og ja, endnu en gang velkommen til debatten. Velkommen til jer fire. Det var dejligt, at I ville stille op i dag. Bare lige sådan, så alle er med, så dig, Jens Tove, med fra Socialdemokratiet, du er beskæftigelsesordfører. Dig, Christina Olumeko fra Alternativet. Du har mange ordførerskaber, men blandt andet finans, penge og skatteordfører. Så har vi dig, Pelle Dragsted, din titel er lidt nemmere. Du er politisk ordfører på Enhedslisten. Og så har vi dig, Carsten Hynge fra SF, og du er også beskæftigelsesordfører, arbejdsmarkeds- og beskæftigelsesordfører. Det kan ikke nogen forskel. Det er rigtigt. Det skal du da have. Og for en god ordens skyld vil jeg lige sige, at vi har også forsøgt at få en politiker fra Radikal Venstre med, men de havde alle sammen travlt. Hvad med, kan jeg ikke sige, men de kunne i hvert fald ikke være her i dag. Godt. Så til en start, så synes jeg, at I skal have mulighed for at svare på det spørgsmål, som debatten også har taget navn efter. Hvad tænker vi starte med hos dig, Carsten? Er det? Ja, det synes jeg da. Og jeg synes også bare, at vi skal blive skarpere på, at den forskel består af andre ting end alene økonomi. Altså, der er en række andre strukturer, der slår lige så hårdt som det er, når man ikke økonomisk er på bunden. Selvfølgelig mangler penge, og tænker man umiddelbart, der findes ikke noget bedre middelbrød fattigdom end penge. Det giver sådan set mening. Men fattigdom skyldes andre ting, og der er andre strukturer, der kan holde folk i fastlåste i situationen. En af tingene kunne være, at vi ser et stigende antal elever, der ikke består folkegang i folkeskolens afgangsprøve, der lægger strukturer ned, som gør, at de får en masse ting, de falder over senere i livet. Og for at antyde nogle ting. Der er andre ting også, der gør, at man kan ende i fattigdom. Spændende. Pelle Dragsted, for langt mellem top og bund i Danmark? Ja, det ville være spændende, hvis jeg sagde... Nej, det synes jeg, der er, og det er ikke kun i Danmark. Nu står vi foran et valg til Europa-Parlamentet, og altså den udvikling, vi ser med en lille elite oppe i toppen, der sådan set stikker af, ikke bare fra den i bunden, men fra helt almindelige lønmodtagere. Det ser vi jo på tværs af Europa, og det er skidt af mange årsager. Vi ved jo, at for forskning er et lille samfund bare et bedre samfund på næsten alle tænkelige måder at leve i. Men jeg mener også i stigende grad, at det her skidt er to andre årsager, som jeg har meget bekymret over. Det er, at der er en meget intim, som jeg ser det, sammenhæng mellem vores mulighed for at gennemføre den grønne omstilling, som er helt nødvendigt for det første, og faktisk også i dag mellem sikkerhedspolitik og omfordeling og lighedspolitik. Hvis vi ser på, hvad der sker lige nu i Europa, jeg skal nok gøre det helt kort, jeg synes bare, det er interessant det her, så ser vi jo desværre sådan nogle sorte, højrepopulistiske, klimafornægtende partier, som har vind i sig. Hvorfor har de det? Er fordi folk er dumme, europæerne, og bare hopper på højrepopulisters dumme forklaringer? Det er det nok ikke. Det er fordi rigtig mange mennesker i Europa oplever en enorm social utryghed. Og det har de gjort specielt siden finanskrisen og de nedskæringsregimer, som om så må sige blev tvunget igennem i de enkelte lande siden dengang. Og jeg tror, vi er nødt til at anerkende, at hvis vi skal have den grønne omstilling videre i Europa, så er vi nødt til at sikre den socialt retfærdige i et helt andet omfang, end vi har gjort det til nu. Man kan ikke bare sige, at nu sætter vi prisen på benzin op, og så sidder der en arbejderfamilie et eller andet sted, ude i en svensk forstad eller en tysk landsby eller et eller andet, kan ikke komme på arbejde. De har ikke penge til det. Og de kan heller ikke flytte over en elbil, for den er for dyr. Og det, jeg synes er endnu mere bekymrende, det er, at vores sikkerhed i Europa i højere og højere grad også bliver et spørgsmål om det her. Altså for de her sorte partier, jeg snakker om, de er jo ikke bare klimafornægtende. De er også i værste fald i lommen på Putin. Nogle af dem. I bedste fald er de bare meget, meget skeptiske over for eksempel at understøtte Ukraines forsvarskamp. Og det vil sige, at hvis ikke vi formår at løse det her problem i de kommende år, hvis ikke vi får et Europaparlament, som ikke bare er grønt, men også er rødt, så er jeg simpelthen bekymret for, om vi kan fastholde opbakningen til vores sikkerhed i Europa til at støtte op. Ukraines ulighed er ikke bare et spørgsmål om ulighed, det er et spørgsmål om den grønne omstilling, det er et spørgsmål om vores sikkerhed, og det tror jeg, vi skal til at tale noget mere om. Fedt. Og også godt lige med noget snak om Europaparlamentsvalget, det er jo vigtigt. Det må man sige. Christina Olumeko, er der blevet for langt mellem top og bund i Danmark? Samme spørgsmål. Ja, det er der. Og fra mit synspunkt og fra Alternativets synspunkt, så skyldes den stigende ulighed og den stigende forskel mellem top og bund, at vi ligesom i Danmark har fået et paradigme, hvor vi har
offret den økonomiske ulighed eller den økonomiske lighed for et fokus på arbejdsudbud. Som vi ser det, så er det arbejdsudbudsreformerne, som har medført mere regressive skatter, forringet sikkerhedsnet, kontantudsendelser og andre ydelser, der ikke længere følger den almindelige lønudvikling. Det er det, der har medført den stigende ulighed. Så vi har fået et økonomisk system, et paradigme, hvor mennesker først og fremmest til for staten, fordi vi arbejder længe og meget. Og vi ser gerne måske ind i et system, hvor økonomien igen er til for at skabe lige økonomisk lighed, men også lige muligheder. Mm. Og Jens Joel, det er jo blandt andet de parti, der er med til at lave nogle af de her arbejdsudbudsreformer, altså ikke nogen hemmelighed. Får lige spørgsmålet først, er der blevet for langt mellem toppen på i Danmark, hvis du også kan lægge en lille kommentar til, hvis der. Men altså, jeg ved ikke, om der er sådan en fast definition for, hvornår der er for langt, men jeg synes, der er bekymrende tendenser, og jeg synes også, det er meget bekymrende, at vi jo på en eller anden måde, på en og samme tid, apropos kontanthjælp, kan se at være en situation, hvor vi jo heldigvis har halveret antallet af børn i kontanthjælpsfamilier. Så der er jo noget der, der faktisk går godt, fordi vi har fået nogle af deres forældre ind på arbejdsmarkedet, og der er jo faktisk rigtig, rigtig mange ting. Og samtidig har vi set som aggregeret en større ulighed. Og jeg er faktisk meget enig med med alle mine kollegaer, sådan nuancering af det der med uligheden, fordi det er også ulighed i uddannelseschancer, det er også ulighed i tilgængelighed af tilbud. Altså det er også en geografisk ulighed i forhold til, hvor man er henne, og om man føler, at der faktisk er noget for en. Og Pelle har jo meget ret i, at en af de potentielt store ulighedsdriver de kommende år kunne jo godt være, hvis vi besluttede sådan i en meget lille cirkel blandt alle os, der har penge nok, hvordan vi skulle drive klimakampen, uden at tænke på, hvad det har konsekvenser. Så det er jo rigtigt nok, at nogle af de ting, vi har indført, som på papiret giver de der uligheder, er jo også ting, som vi gerne vil af en anden grund. Og der er jeg sådan set enig i, at vi er jo nødt til at have balancer. Og det er klart, for os er det selvfølgelig vigtigt at diskutere udbud af hænder, men altså, det er jo vigtigere at diskutere, om der er en sosu til at hjælpe Hansen op af sengen, end bare om der står nogen i køen dernede. Altså, så det der med arbejdsudbud, det synes jeg, at man også skylder at diskutere som et spørgsmål om uddannelse. Altså, det vil jeg meget hellere have, at vi får diskuteret. Altså, det er ikke nok bare at have folk til rådighed. De skal også kunne den grønne omstilling, de skal også kunne passe de ældre, som har brug for dem, de skal også være pædagoger, så vi har nogen til at tage sig af ungerne, osv. Altså, så det er meget mere interessant, og der må vi jo bare sige, der mangler vi jo rigtig mange steder, samtidig med, at vi har nogen stående udenfor, som er parkeret permanent på sidelinjen. Og det, altså, de 43.000 i potentialgruppen, de unge mennesker uden for arbejdsmarked og uddannelse, altså, det er jo en kæmpe ulighed. Og den har parentes bemærket været stort set konstant, den gruppe. Uanset om det er gået virkelig godt eller virkelig dårligt på arbejdsmarkedet. Og det er da en kæmpe fjerde, at de bare sådan er markeret. Der er jo ikke noget i ungdomsgenerationerne desværre, der tyder på, at der bliver færre, eksempelvis med psykiske udfordringer og sådan noget. Så det er nogle af de steder, hvor jeg synes, der er rigtig stor, skal være rigtig stor fokus på den mulighed og det, redskaber man har. Ja, og nogle af de unge, der er, skal vi snakke om lige om lidt. Du siger det her med, at I har halveret antallet af børn i kontanthjælpsfamilier. Men måske ikke I har, men at det er sket i hvert fald. Og der kan vi så diskutere, om det er de arbejdsudbudsreformer, eller om det er økonomien, der bare er stærk. Altså, at en god økonomi og stærkt arbejdsmarked er også med til at få mange job. Men der er ingen tvivl om, og det var derfor, jeg lige snussede over, da du sagde, at I har gjort. Det var faktisk ikke det, der var min pointe at sige, at vi har gjort. Det er lykkedes at få mange flere i arbejde. Og man ved desværre også, at kontanthjælp jo går i arv, og derfor er noget af det bedste, man kan gøre for de her unger, det er jo, at deres forældre får et arbejde. Men det er jo ikke noget, vi på Christiansborg sidder og udkommer derfor. Det er jo fordi, vi har en bundstærk økonomi, og i øvrigt, fordi blandt andet vores partier valgte at håndtere coronakrisen modsat af den måde, man håndterede finanskrisen. Og der var jo nærmest ikke nogen af de politiske beslutninger, vi traf i forhold til økonomisk håndtering af coronakrisen, som ikke hele højrefløjen og alle økonomerne advarer imod. Altså, og embedsværket og sådan noget. Og vi gjorde det alligevel, og vi endte med at have den laveste gæld i EU, vi endte med at have den højeste beskæftigelse, vi endte med at komme meget bedre ud, fordi vi passede på hinanden i krisen. Og det synes jeg, der er en lærer, vi skal ramme ryggen ved, og så ligesom huske, at det kan faktisk godt være fornuftigt at brænde penge af disse talte om orgier og gæld og alt muligt latter lidt, ikke? Og det viste sig at være rent fup. Fordi det virkede faktisk, det man gjorde. Ikke? Ja. Så det er ikke for at tage æren for det, men noget af det har man jo æren for. De politikere, der valgte at angribe den økonomiske krise sådan, frem for at skære ned, da corona er mange. Ikke?
Helt sikkert. Carsten Hønge, er det ikke rigtigt, at økonomien er jo bomstærk lige nu, og det var da også en god økonomisk styring, der blev lavet under coronakrisen? Jo, ja. Jeg synes, det var... Ja. Men sådan er det, det vi oplevede der, var det også interessant, at en masse arbejdsgiver, de har den her helt geniale logik, ikke? Altså når det går godt, ikke? Så er det privat kapitalisme, så skal vi have overskud, ikke? Og når det går skidt, så bliver vi skørt som socialister, ikke? Altså, og så skal vi dele som gæld, ikke? Altså, I skal vide, at dengang, der skulle vi holde afstand til hinanden. Og de måtte fandme jo nærmest klæbe det afstandsstribe på foran finansministeren, der stod og erhvervsministeriet. Og der stod alle firmaerne haft sus med i kø, for at komme ind og få nogle penge. Men de ved, det var simpelthen, altså det, så det er jo, det viser noget om den styrke, der er i den måde, vi tænker på centrum venstrefløjen. Altså, de der opgaver, dem skal vi løse i fællesskab. Men det er jo interessant det med, hvad er der for folk i arbejde. Det er få ting, der interesserer os mere end det. Det er jo simpelthen toppen der, når man kan knække den nød. Og det, der gør, at folk er i arbejde i øjeblikket, det er jo ubetinget, fordi vi har en så stærk økonomi, og det går så godt med konjunkturen. Den der filosofi om, at man bare gør livet sødt for folk, så skal de nok komme i arbejde, det har vi jo prøvet helt på samfundsplan, ikke? Altså med det tidligere kontanthjælpsloft og 225 timers reglerne. Altså dengang, for nu er det også på et tidspunkt, hvor det ikke gik så godt selvfølgelig, og så mener man, okay, hvis det ikke går så godt i økonomien, så kan vi nok presse folk ud på arbejdsmarkedet. Altså som vi nok kan huske talet, ikke? At på en rigtig god dag, der ramte man 30.000 familier med kontanthjælpsloftet, og på en god dag, så fik de 450 mennesker, ikke i arbejde, men ind på arbejdsmarkedet. Hvordan man selv kan beregne det. Men altså, det er en marginal i forhold til arbejdsudbud, men til gengæld noget, man har generet en masse mennesker. Så det viser jo, og vi har prøvet det, kan man bare sige frem, og vi har prøvet jeres model. Det er ikke det, der gør, at folk kommer i arbejde. Det er det, der er nu, at der er beskæftigelse. Vores udfordring nu bliver, at der bliver den her kæmpe forskel mellem, hvilke kvalifikationer folk har, og så hvad der bliver brug for fremover. Mm. Det bliver en af de der store kløfter, der kommer til at gå, fordi man har jo beregnet alt muligt. Det har I også selv gjort at servere med, hvor mange der bliver brug for det ene og det andet. Skal jeg vide, hvordan fanden regner sådan noget i decimaler nærmest. Altså, men der er ingen tvivl om, at der bliver brug for mange flere med uddannelse. Det kan vi blive enige om også, og der bliver et overskud af folk uden uddannelse. Det bliver en af de der, og det er logisk nok, hvad broen man skal bestå af, at det er uddannet. Så det der med at forberede os på en fremtid, hvor der ikke er for mange, der simpelthen bliver efterladt, både som altså geografisk, ikke? Altså det der med et bestemt område i Danmark, hvor man får svært ved at klare sig, også, og så også folk med bestemte uddannelser, eller uden uddannelser, får svært ved at klare sig. Det bliver egentlig helt store, så vi kan få et match mellem, hvad der bliver brug for i virksomheden, både offentlige og private, og så hvilken uddannelse, hvilke kvalifikationer folk har. De skal nok komme i arbejde, hvis jobsen er der, det viser det jo nu her. Det er en ret fantastisk den her tid, der kan vi sådan set, ligesom vi kan også sige til de borgerlige, at der skal nok komme en krise igen, ikke? Altså, vi har prøvet det hele. Altså, det er ikke noget, folk ikke vil arbejde i. Kan I huske sidste gang? Der kan man faktisk mere eller mindre arbejde. Der er nogle andre, der ikke der er svært ved det, men det er andre grunde end det her. Det er ikke fordi, det er nogle dogne hunde, der ligger inde på sofaen, ikke? Christine, vil du ikke have din kommentar også? Jamen, jeg vil bare gerne tilbage i noget af det, Carsten er inde på i forhold til de forringelser, vi har set af økonomiske sikkerhedsnet. Altså, jeg synes, det er nogle ret vilde resultater, vi fik fra Rambøll for nylig i forhold til SO-udsen, som jo... nej, måske starthjælpen var det, som blev sat ned. Den blev nu hedder SO-udsen, men dengang hedder starthjælpen. Det var en sådan særlig lav ydelse for migranter, der kom til Danmark. Formålet med den lavere ydelse, det var at få dem hurtigere arbejde, arbejdsudbud, strukturel beskæftigelse. Og her på lang sigt kan vi jo se, ifølge Rambøls resultater, kriminalitet er steget, altså sådan noget småkriminalitet, hvor man stjæler noget mad i supermarkedet. De langsigtede beskæftigelseseffekter er nul. På kort sigt var der noget, på lang sigt, så var det nul. Det vil sige, at vi indførte en reform, som gør folk fattigere, gør folk mere kriminelle, og som jeg personligt også tror, har skabt stigmatisering i følelsen af, at man ikke kører til fællesskabet, apropos det du sagde, Carsten, i forhold til, at der er mange typer ulighed. Mm. Og det, jeg savner, det er faktisk noget, det Jens var inde på, det er det mod, vi havde under coronakrisen, hvor vi tænkte økonomisk politik som så meget andet end bare strukturel beskæftigelse. Der havde vi mod til måske i virkeligheden at gøre det, noget af det, man gør i 1900-tallet. Tænkte jeg skulle stå og sige, at jeg gerne vil tilbage til det. Jeg havde det over i 1900-tallet, men jeg tror, det var en vild tid, fordi man tænkte større i dansk politik. Man tænkte økonomisk politik som noget modigt, og ikke som strukturel beskæftigelse. Peter Dragsted, tilbage til modet, vi viste under coronakrisen, og endda før det 1900-tallet. Jeg synes jo, at det er en meget vigtig diskussion, vi er inde på, fordi historisk var det her forskellen mellem arbejderbevægelsens partier og højrefløjen, det var jo, at vi var forankret en økonomisk tænkning, der handlede om, at det var efterspørgselen, der drev værket, og ikke udbuddet af arbejdskraft. Og det synes jeg jo virkelig, vi har vist
både med corona og i den seneste tid. Altså når vi i dag har en enormt lav arbejdsløshed, når vi også ser faktisk rigtig mange med anden etnisk baggrund, som kommer ikke på arbejdsmarkedet, så er det ikke på grund af arbejdsudbudsreformer. Så er det fordi, der er arbejde til dem. Fordi at arbejdsgiverne, fordi der er en meget høj beskæftigelse, er tvunget til at også tage dem, der ikke måske lander løbende fra dag 1 i et nyt job. Og det er jo, altså det er utroligt, at vi skal stå og snakke om det her, for det var jo ligesom Arbejderpartiets gamle grundlag. Der var intet så vigtigt som arbejde for fuld beskæftigelse. Men sagen er jo, at arbejdsudbud er jo faktisk lidt det modsatte. Når man laver arbejdsudbudsreformer, så er du for hele tiden sikre, at arbejdsløsheden endelig ikke må blive for lav. Fordi at, så er man bange for, at lønninger og alt muligt andet stikker af, hvilket moderne økonomisk teori tager ud til, at der er alvorligt tvivl, men det er en helt anden diskussion. Så det, jeg måske savner, er, at vi kunne finde sammen, hvis vi nu skal gå til, hvad kan man sige, elefanten i rummet, altså at vi desværre jo har en lille streg ned igennem her, fordi at Socialdemokraterne valgte at gå i regeringen med højrefløjen, og jo dermed i en eller anden grad, hvad kan man sige, vende tilbage til en mere klassisk arbejdsudbudspolitik, som ellers var den, men vi forlod i de år. Der blev ikke lavet de der reformer. Der blev ikke afskaffet helligdagen og skåret i. Men på nogle år. Da vi havde regeringsmagten sammen, skulle jeg til at sige. Da I sad det er derfor, jeg er lidt på regeringsmagten på vores. Okay, men altså 19 til 23. Præcis. Okay, modtaget. Eller 22. 22, ja. Hvad hedder det? Og det kunne sgu være godt, hvis vi kunne finde tilbage til den enighed igen. Og også finde tilbage til politisk samarbejde igen. Jeg synes, særligt nu, hvor økonomien går så godt, nu bliver der fundet 12 milliarder mere her om et par dage i såkaldte råderum. Og jeg er sgu så ked af, at I skal solge dem sammen med Venstre og Moderaterne. De kunne virkelig skabe nogle gode ting, også i forhold til ulighed, tænker jeg. Lige præcis det økonomiske råderum, vi kommer ind på lidt senere i debatten, og der lover jeg, at du får lov til at sige noget også, Jens, hvad det angår. Jeg synes, at vi skal dykke lidt mere ned i nogle af de allerfattigste i samfundet, nemlig kontanthjælpsmodtagerne. Vi har jo udgivet en analyse her i CVEA for nogle måneder siden efterhånden, der viser, at kontanthjælpen er blevet udhulet med intet mindre end 30% i løbet af de seneste 30 år, hvis man sammenligner med udviklingen i lønnen på det private arbejdsmarked. Det vil så sige, at en kontanthjælpsmodtager i dag har 2800 kroner mindre og kan godt lade hver måned efter skat. Det er jo en ret stor beløb, må man sige. Kristine Olumeko, hvad tænker du om den udhuling? 30 år, det er længe. Det er længe. Nu kommer jeg selv fra en familie, hvor den ene forældre har været på kontanthjælp. Ja, nu får jeg også ikke kontanthjælp, fordi der også er blevet tid på sørgeligt. Nå. Men jeg kommer fra en familie, hvor jeg har kunne mærke effekterne af blandt andet nogle af de reformer. Og altså, jeg vil faktisk på et personligt plan sige, at jeg synes, noget af det værste ved de reformer, det er stigmatiseringen. Det er den måde, som mange politikere taler om mennesker uden arbejde, som nogen, der bidrager, som nogen, der snylder, udnytter systemet. Det gør mig så ked af det. Jeg savner virkelig, at vi tænker mere i produktivitet. Så vi har det her kæmpe fokus på arbejdsudbud, men kigger tilbage på den historiske udvikling, så det, der har gjort Danmark til det, vi er, det er jo gode idéer. Det er mennesker, der går sammen. Det er også tillid til hinanden. Høj social tillid. Det er civilsamfundet og virksomheder og stat, der arbejder sammen. Det er partnerskaber. Det er ikke strukturelt beskæftigelse, der har gjort Danmark til det land, vi er. Og alligevel så er det det, vi har stillet spil på. Og det har medført ulighed, men også den her stigmatisering, som jeg synes er enormt godt at se. Jens Joel, 2800 kroner hver måned mindre, end hvis kontanthjælpen havde fuldt lønnen på det private arbejdsmarked. Er det for meget, synes du? Altså to ting om det. For det første, så synes jeg sådan set, det er klogt, at man har lavet den der sammenkobling mellem overførselsindkomsterne. Og jeg er med på, at der er en SSA, hedder det nu, vist. Men altså, der er den mindre regulering, og så har der været nogle år, hvor der har været en større mindre regulering. Mere mindre, det var ikke for året. Ja. Mere mindre. Men jeg var nødt til at sige, altså, nu har vi jo faktisk lavet en ny aftale om et nyt kontanthjælpssystem. Og der har man jo ret eksplicit gjort, ligesom Ydelseskommissionen, at man har sagt, det vi måler op imod, det er, at man for eksempel tager HK mindsteløn
85%, og så ligesom siger, hvad er, altså, vi ligger, om man så må sige, niveauet efter, hvad det er, man ville få i løn, hvis man gik ud og tog et lavlønsarbejde. Og det har været det, der har været pejlemærket. Det har med al respekt for jeres analyse, som jo er rigtig, og som også viser noget om, hvad der er sket over 30 år i forhold til udhuling. Men det er bare ikke det, som da vi sad, og det var så kun SF, der var med i den diskussion omkring den nye kontent, så sad man jo ikke og kiggede på, hvor meget det blev udhulet de sidste år, så sad man jo og kiggede på op imod, hvad er SU-satsen for dem, for hvem det er alternativet, og hvad er mindstelønnen på nogle af de lavlønsområder, vi har. Så det er bare for at sige, at det er det, der ligesom, synes jeg, skal være målestokken i forhold til, hvad tilbyder man som socialt sikkerhedsnet i forhold til, hvad man får på arbejdsmarkedet, hvis man kommer i beskæftigelse. Og så synes jeg bare, altså, Christina, nu har du et par gange sagt det der med, at mennesker bliver til for staten og sådan noget, og nu fik du også lige sagt, at det er jo gode idéer, ja, altså, der har skabt det her velfærdssamfund. Det er det da i høj grad, men det er der også, at rigtig mange arbejder. Og det er jo ikke et argument for, at der skal stå en masse i ledighedskøen. Apropos det Pelle sagde før, altså det er ikke for at argumentere for det, men det, at vi alle sammen arbejder, står op om morgenen og bidrager, er jo det, der gør, at vi har så virkelig stærk en fælles økonomi, som vi så også kan bruge på klima og velfærd og alt muligt andet. Og derfor synes jeg bare, at man skylder at anerkende, at det kommer jo ikke bare af gode idéer. Det kommer jo også af, at både mand og kvinde og alle, der ligesom kan i det her samfund, faktisk bidrager. Og det har ikke noget at gøre med at udskamme dem, der så ikke gør, eller noget som helst, eller sige, at man skal arbejde nødvendigvis mere. Det har vi jo heldigvis fået pandet i jorden, og det må også kunne have ønske om. Men det er bare for at sige, at det vi da også nødt til at anerkende, at hvis vi alle sammen vil arbejde mindre, så kan det godt have en konsekvens. Nogle steder vil man sikkert kunne effektivisere sig ud af det. Det er man jo velkommen til at gøre. Andre steder vil det være svært at få vagtplanen til at gå op, hvis vi alle sammen skulle arbejde mindre. Og det, altså derfor så er man også ligesom nødt til at anerkende det. Det er jo noget, vi giver til hinanden. Det er ikke for statens skyld, at vi arbejder og bidrager til det. Det er fordi, vi alle sammen ønsker det, som fællesskabet så også leverer tilbage i form af sundhedsydelser eller andet. Ikke? Der kommer vi ind på noget om arbejdstid. Det er ikke smart, at debatten i dag kommer til at handle om, men fin pointe, du havde der alligevel, Jens. Jeg kunne godt tænke mig, at det er lidt ud i den her kontanthjælpsaftale, som du fik nævnt, den her et simpelt kontanthjælpssystem, hvor man jo laver en række ændringer, blandt andet afskaffer man 225 timers reglen, men afskaffer så også det her aktivitetstillæg til 10.000 cirka unge, udsatte unge, der er på kontanthjælp, og som har fået det her tillæg, fordi de ikke har været klar til at komme videre i livet endnu. Carsten Hynge, I var med i den aftale. Hvorfor har I været med til at skære i kontanthjælpen for de her unge mennesker, når nu I står så hårdt mod fattigdom i Danmark? Altså, lad os tage det ikke det enkelte hjørne der, ikke også? Det er lidt mere, sådan er det så tit, det er noget mere sammensat, end det bare lige lyder, at vi tog et aktivitetstillæg for 10.000 år, under 30 med psykiske lidelser. Det, der var udfordringen er, det bliver med til historien, det er tre specifikke psykiske sygdomme, tre specifikke diagnoser, der udløste aktivitetstillæg. Det vi diskuterer ved bordet, det kan jeg så sige, at vi synes, det var en dårlig idé. Lige til de sidste minut, der argumenterede jeg inde ved forhandlingsbordet, for jeg synes, det var en dårlig idé at sætte det aktivitetstillæg frem. Til gengæld må jeg da også indrømme, hvis I lige skal ind på det, ved at sige, hvor man sidder og diskuterer med hinanden ved et forhandlingsbord. Der kom der fair nok det spørgsmål til mig, men hvorfor skal det kun være de tre? Så forsøgte jeg mig med, at jeg synes også, det skulle udvides til andre diagnoser. Så kendte vi jo ikke økonomien i det, men bare det med, at det var jo under ingen omstændigheder, fordi vi tror, at det skal få folk i arbejde. Det får man nogle gange bagefter skudt i skolen, når I gik med til det, for nu tror I også pludselig på filosofien om, at hvis man tager et aktivitetstillæg for de 10.000 år under 30, så kommer I nok i arbejde. Aldrig nogensinde har det været en del af vores overvej eller vores argumentation. Problemet var, at det kun var tre specifikke diagnoser. Hvorfor skulle det være? Hvorfor skulle det ikke være noget andet? Og hvis det er noget andet, hvor sætter vi så grænsen? Det var det, jeg vil sige, den sidste tid af den aften, hvis jeg har lavet aftalen, at der kunne det også være svært for os alle sammen at sætte begrænsningen på, hvornår skal man have enten en diagnose eller en livssituation, der gør, at man bliver berettiget til et aktivitetstillæg. Og det vil jeg bare sige, at jeg ønsker ikke, at vi skulle tage det væk. Jeg sagde, en ting er, at jeg ikke kan sætte grænsen for, hvornår det slutter. Hvorfor skal man tage det fra nogen? Men punkt 1, det har aldrig noget at gøre med, at vi tror på, at de kommer i arbejde. Punkt 2, af en eller anden forunderlig grund, hvor det endte med tre specifikke diagnoser. Hvorfor ikke 5 diagnoser? Hvorfor ikke 10 diagnoser? Hvorfor ikke den anden livssituation? Det var forklaringen på det. Og det var en forhandling. Jeg synes, at vi nåede andre ting i aftalen, som jeg er vældig stolt af. Jeg synes, det er en
Der var tre kontanthjælpsaftaler, ikke også? Der var tre forskellige. Og vi er med i den, kaldet den centrale, den der har at gøre med ydelser. Ikke? Men de andre aftaler, den med at trække de 14.000 mennesker ned på SHO-ydelsesniveau, den er vi ikke en del af. Og det med nyttejobs, det bliver så ikke til noget åbenbart. Det var vi ikke en del af. Det var bare der selv givet op med i regeringen. Det var meget godt. Men altså, og så bliver jeg nødt til lige at sige, for ellers er der en eller anden, flabet type herinde, eller heroppe i panelen. Så kan I så tage det selv. Ja, vi har da medansvar for det i SF, for at vi var med til at begrænse udviklingen i overgang, altså i overførselsindkomsterne fra 13 og frem til 23. Det var rigtigt, ikke? Jeg kan bare sige, at det var et udtryk for det magtforhold, der var i den regering, som SF var en del af. At vi dengang fik nogle andre ting til nogle andre grupper, det er der ikke en kæft, jeg kan huske i dag. Men når man siger det klart, det var en fejl. Det har aldrig været SF's politik. Men det er et udtryk for et kompromis, som vi på grund af magtforholdene i den regering gik med til, men det har aldrig været vores politik. Det er ligesom det der med, det er ikke fordi vi troede på, at det var en god idé. Det var et udtryk for en samlet aftale og et magtforhold i en regering. Det var en rigtig dårlig idé. Og det kan vi også godt huske, du synes. Det er en eller anden, der siger det. Var det ikke for mig selv, var skyld i det? Jo, altså selv sagt. Det er altid dig, der selv får det sagt. Nej. Vi kan godt huske, at vi kan for helvede, og også når vi sagde, at det var i år. Jeg synes, det er en rigtig dårlig aftale, den der kontanthjælpsaftale. Det gælder selvfølgelig særlig grad, det her med SU, men også resten af aftalen. Altså, der blev lavet en forfærdelig spin med den, hvor man så gik ud, og regeringen lykkedes til dels med at sige, at nu løftede man børn ud af fattigdom. Det var, fordi man sammenlignede med situationen efter Støjbergs kontanthjælpsloft, og altså ikke efter de forandringer, vi havde lavet i mellemtiden, de tre år, hvor vi jo havde givet den her midlertidige børnetilskud. Det blev lidt teknisk, men realiteten var, at fra det år til det næste år, der smed man tusinder af flere familier ud i øde fattigdom. Det var det, de oplevede. Det kan man ikke spinde sig ud af. Det var det, de oplevede, og det synes jeg var rigtig ærgerligt, specielt fordi vi havde en aftale, som lå der, og som skulle have været vedtaget i efteråret, hvis ikke de partier, der ikke er til stede, havde udløst til et folketingsvalg, men som Socialdemokraterne jo altså også godt kunne have stået ved, dengang de sad på Marienborg og forhandlede med de andre partier, ligesom man stod ved mange andre ting. Artepension og så videre. Og jeg kritiserer ikke SF for at være med, jeg kan ikke huske, om Alternativet var med, jeg kritiserer i hvert fald ikke SF for at være med, men jeg kritiserer, undskyld Jens, det er dig, der er prøvdeknappet. Jeg synes, det er en skamlig aftale, det der, altså fordi det var at løbe fra en engang specielt overdrevet god aftale, men dog en aftale, der sikrede, at fattigdommen blev mindre. Og så i forhold til det med HK's mindsteløn, og det har vi sgu stået sammen og sagt det her, Jens, for nogle år siden. Den der sammenligning med HK's mindsteløn, hvor man ikke indregner tillæg og feriepenge og alt muligt andet, som naturligt følger med, når man har været et stykke tid på en arbejdsplads. Det for det første, synes jeg, skidt. Det har vi kritiseret, når højrefløjen gjorde det. For det andet, så ved vi jo også godt, at det er i hvert fald økonomisk teori, at når vi sænker ydelserne, så sætter det sig jo i mindsteløn. Altså, at det er jo i hvert fald sådan, man antager, at de mindste lønninger, alt andet lige og så videre, så videre, vil være påvirket af, hvor det er de højeste ydelser. Altså, mindsteløn hænger sammen med det, så det bliver lidt sådan skruen uden ende på en eller anden måde. Så jeg synes, det er en ærgerlig aftale. Jeg er ked af, at I har lavet den, og den er desværre også så bred, at den er rigtig svær at lave op. Det er jo en af de ting, jeg synes er lidt bekymrende med den her såkaldte midterregering. Det er jo, at der bliver lavet en masse aftaler, som bliver rigtig svært at lave om igen, fordi at de rækker fra Socialdemokraterne og helt ud op til folk. Og det samme med det angreb på for eksempel SU'en, som desværre lige er blevet først behandlet i Folketinget. Det kommer vi ikke til at kunne ændre igen. Jens Joel, vi hører her, at kontanthjælpen skal ikke også gå ud og lønmodtagerne. Hvad synes du? Jo, men når jeg sagde det, så var det sådan set ikke for at diskutere niveauet. Mit argument var sådan set bare, at der var ikke nogen, der havde siddet med CVR's analyse eller en tilsvarende analyse og sagt, hvordan har lønudviklingen været, hvad skal kontanthjælpen være. Det man ligesom tog udgangspunkt i, var det arbejde, som Ydelseskommissionen havde lavet. Og derfor, om man så må sige, slår en streg i sandet, og så kan det godt være, at der har været en mindre udvikling i 30 år, men på en eller anden måde starter man jo forfra, når man ligesom tager et nyt udgangspunkt med en ny. Noget, der til gengæld i den kontanthjælpsaftale, tror jeg, kan få nogen i arbejde, er faktisk det, at man ikke bliver modregnet, når man får løntimer. Det er godt. Fordi vi kan se, at nogle af dem, der er allersværest ved at få fået indenfor på arbejdsmarkedet, at hvis de får bare få løntimer, og en rigtig lønseddel, og det der skulderklap, og alle de der, altså mængden af gode ting, det gør ved mennesker, og føle, at man er til gavn og sådan noget,
det er jo helt oplagt, og der har vi jo sådan set bare sagt, at du kan sagtens tjene, eller sagtens, men du kan tjene 5.000 kroner, uden vi gør noget ved din kontanthjælp. Jo, fordi vi tror, at det sådan set er rigtig klogt at lokke kontanthjælpsmodtagere til at få mindre jobs, fordi det måske også kan føre til flere jobs, eller mere arbejde. Og det tror jeg bare, og nu havde jeg også tegnet mig ind, fordi jeg ville svare på det der med diagnoserne, som Carsten har redegjort for. Men det tror jeg faktisk er noget, som vil være murbrækker. Og vi har lige fået en ny aftale, eller undskyld, vi har lige fået en ny undersøgelse, som viser effekten af de der løntimer. Og det tror jeg, vi skal bruge meget mere. Og jeg tror også, vi skal nok ikke bestemme det centralt for Christiansborg, fordi det her går ud på, at vi skal bestemme lidt mindre centralt. Men jeg håber, at kommunerne vil bruge det. Også fordi man har oplevet, at det der med at være i virksomhedspraktik, eller altså sådan i nogle af de der støttede beskæftigelser, det er i virkeligheden mindre. For nogen er det mindre effektivt, end bare at have 2 løntimer. Altså, og det er jo i virkeligheden vildt, men det siger noget om, at man vil gerne have en selvstændig relation med sin arbejdsgiver, som bare handler om et stykke arbejde og en lønseddel, og så kan det bygge ud derfra. Ja. Altså, du må gøre det for. Jo, altså, nu nævnte Jens det med, at man måtte tjene de 5.000 mere. Der er også andre ting i aftalen, der prøver at gå ind i det her med, at fattigdom er andet end ydelsernes højde. Det er jo et af dem. Noget andet er, at vi indførte en afklaringsgaranti. Altså, at man faktisk i kommunen skal tage fat i de her mennesker, skal sørge for, at de bliver afklaret, hvor de skal hen. Vi har fået indført det her børnetilskud, som jeg lige skal sende 2 sekunder om senere også alligevel. Men det har vi også fået ind. Og så nogle små ting, som handler om det her med at komme fra familier, hvor man ikke har noget overskud, hverken økonomisk eller jo. Så kan det godt være, at man bor nærmest lige ved siden af nogle boldbaner. Men mentalt kommer simpelthen ikke derover. Og det er noget, der har vi afsat så her i første omgang 10 millioner til det, vi kalder en body-ordning, hvor vi får folk i frivillige organisationer, vi taler for, at de sørger for at tage nogle af de her børn og unge i udsatte familier i hånden og tager dem med hen til de her boldbaner, så de faktisk godt kan se, men de ikke melder sig ind. Det er nogle af de ting, store og små ting, men som kommer med til at bryde altså fattigdom, som holder mennesker fast, så det er andet end hvad er det. Et bare ydelser, så er der det her jo altså med børnetilskud. Jamen Pelle, jeg er jo enig med dig, at Socialdemokraterne har skuffet sig tit skuffet os. Især over tid, ikke? Så skuffer de os. Sådan er det jo. Men når nu kommer det noget godt, for man er også nødt til at anerkende den situation, der var efter valget, at når nu Socialdemokraterne var i den situation, at de valgte, som de gjorde, så forstår jeg ikke det der med at melde sig ud af de forhandlinger, som de trods alt lavede med regeringen, at det var jo Socialdemokraternes vurdering. Vi synes jo også, at de skulle holde fast i det, men det er jo urealistisk, når du siger, at du bare skulle have stået ved deres aftale. Fordi, jamen det er de jo. Det gør man da på så meget. Ja, men det kunne ikke, det ved vi godt. Vi ved også godt med hinanden, hvad der bare ikke kan lade sig gøre. Og vi var jo også dem, der argumenterede lige til det sidste, for det her med de midlertidige børnskede tilskud, skulle gøre permanent. Og fordi de radikale landevejsrøvede og udløste valget, så forsvandt aftalen. Jeg tror bare, det der med at sige til Socialdemokraterne, så skulle I bare have stået fast i det. Der vælger vi i hvert fald i SF en lidt anden attitude, og så siger, okay, nu er det som det er, og det kan vi være gal over, og de skuffer os så tit, men derfor går vi alligevel i en aftale med dem, fordi det er lidt bedre end ikke at have aftalen. Altså den her kontanthjælpsaftale er der klart bedre end ikke at have kontanthjælpsaftalen. Det kommer til en kort kommentar, og så er I en to bag. Altså jeg synes bare, det er en kæmpe totalt falliterklæring, at vi i det her velstående samfund, vi har her, har vokset op i fattigdom. Altså, jeg kan ikke have det inde med hovedet, at vi overhovedet aktiviserer det. Og så kan vi stå op og ned og snakke. Og jeg mener, at Socialdemokraterne burde have stået fast på den aftale, som vi havde indgået med hinanden før valget. Ligesom man fik Jakob Ellemann Jensen til at acceptere, at Mette Frederiksen blev statsminister, selvom man havde forsværret det. Ligesom at man accepterede, at man beholdt af egen pension og mange andre ting. Men jeg synes bare ikke, at omsorgen på den her, de her mennesker her er ikke altid store nok hos den socialdemokratiske top. Og en af de ting, der også forsvandt på, eksempel det, vi havde sikret, nemlig retten til gratis receptpligtig medicin til børn. Jamen, det kom der meget. Det er great forsvundet. Vi har netop fået det med. Hvad fanden snakker du om? Man får ikke engang refunderet, man skal slet ikke betale. Vi har præcis fået det med. Fra den dag til. Yes. Men vi har været meget glade for, at vi så måtte være så meget. Du får mulighed for at svare på ting. Nå, men i virkeligheden, jeg troede, Carsten, vi havde nævnt det før, fordi det er jo en af de ting, hvor man kan sige, det tæller jo ikke som en del af ydelsen. Men jeg er så enig, og det var jo grunden til, at I også kæmpede for det, da vi lavede en aftale, at det kan jo være rigtig vigtigt for de der familier, at man faktisk kan få sin medicin. Og det, som er tanken med den nye aftale, er, at man vil få
muligheden for simpelthen bare, at der står sygesikringsandel, og så er det hele. Sådan som så man i virkeligheden ikke engang skal have dankortet op af lommen nede på, og så skal have refunderet noget. Det arbejder man på at gøre. Fordi børn skal ikke betale noget, voksne skal ikke, hvis de har været i kontanthjælpssystemet i et år. Så bare en lille bitte ting. Så, ja, nej, så vil jeg bare sige, at jeg tror, der er forskel på, hvad vi mener om det der. Jeg mener altså også, at det er en kvalitet, at vi ikke skal have den her diskussion, hver gang jeg har været folketingsvalg. Altså, og det kan godt være, at man synes, at når man skal ikke lave en aftale med højrefløjen. Men jeg synes, det er en kvalitet, at vi ikke skal diskutere, om kontanthjælpsloftet sætter ind igen, bliver hamret ned hos folk og bliver revet ned og bliver flyttet. Og, altså hele den der, at vi i fire valgkampe har haft en diskussion, hvor de primære budskaber på nogle af bannerne har været, hvad får nogen i overførsler, apropos den stigmatisering, de har. Altså, den del har vi jo også taget ud af det, ved at de store partier, om man så må sige, har fundet hinanden og har sluttet fred. Nu, ja, det var ikke faktisk for at lave et eller andet morsomt, at vi er ikke så store længere og sådan noget. Men bare de der traditionelle regeringsbærende partier har ligesom lagt det våben væk. Og det tror jeg også vil gøre noget godt for den snak, vi har om det. Fordi jeg har ikke været specielt glad for, når Venstre kørte togstationsreklamer med 466.000 og en eller anden tænkt indvandrerfamilie, som fik for meget og sådan noget. Altså det synes jeg heller ikke giver en god debat, fordi det indikerer jo, at det er derfor, de ikke arbejder. Fordi, altså, og det er jeg grundlæggende set ikke enig i, men jeg er grundlæggende set enig i, at det skal kunne svare sig. Hvis man får et arbejde, det er rigtigt. Og jeg synes også, det er klogt, også at man har en grad af optjening i det her samfund, men det kan så være en anden diskussion på den side. Peter Dragsted, nu vi snakker om kontanthjælpsmodtagere, og der er ikke helt enighed om, hvordan de skal behandles, og hvilken ydelse de skal have osv. Jeg kunne godt tænke mig at stille lidt mere grundlæggende spørgsmål. Er der generelt for lidt fokus på folk uden for arbejdsmarkedet inde på Christiansborg? Altså, kommer I lidt til at overse den her gruppe, der var kontanthjælp, når I skal lave reformer og politik? Altså, jeg synes, der er en forkert fokus, tror jeg. Ja. Og jeg tror, der er en tendens til, at i en periode som lige nu, hvor vi har meget høj beskæftigelse og meget lav ledighed, der snakker vi mindre om det, end når pludselig ledigheden rammer vores naboer og vores familiemedlemmer og alt muligt andet. Og derfor er det da sådan, altså vi snakker mindre om det lige nu, end vi har gjort længe. Og det er ikke, fordi problemerne ikke er der længere. Men det, jeg synes er det største problem, det er jo, at man i mange år ligesom har altså, fjernet den socialpolitiske tilgang til det her, ligesom forladt det. Det hele er blevet arbejdsmarkedspolitik. Og det synes jeg, den tid, vi er i nu, jo, og du er også inde på det, Jens, viser det meget tydeligt. Ikke? Altså, en del af dem, som er arbejdsløse, det er struktur. Altså, det er simpelthen fordi, at vi har konjunkturer, som går op og ned. Og jeg ønsker virkelig, at Socialdemokraterne holder fast eller vender tilbage i det tvivl, hvor man står i målet om fuld beskæftigelse, at det igen bliver et centralt, helt centralt mål for den økonomiske politik. Altså virkeligheden er jo lige nu, fører man faktisk finanspolitik med det formål at få ledigheden til at stige med omkring 40.000. Det har jeg fået et svar fra Finansministeriet, fordi man er bange for, at ellers så bliver det inflationært, hvis ledigheden er så lav som man. Heldigvis er det ikke lykkedes. Beskæftigelsen bliver ved med at stige, og inflationen er på vej ned, så der er et eller andet med nogle bøger, der skal skrives om. Og det er der faktisk i det her tilfælde. Men hvad hedder det? Så er der ligesom den gruppe, som du også indbyder, Jens, som ligegyldigt, om konjunkturerne går op eller ned, er udenfor. Og det er bare nogle helt andre indsatser, der skal til der, end at snakke om ydelser og nyttejob og fandens bundestok. Altså det er jo en håndholdt socialpolitisk indsats, ja, som der skal til der. Og det skulle vi snakke meget mere om. Ja. Christina Olumeko, skal der mere fokus på socialpolitik igen, når vi kigger på de her socialudsatte i vores samfund? Ja, det er meget enig. Og jeg synes, det er spændende med det forsøg, der var i Kalundborg Kommune, hvor Kalundborg Kommune fik lov til for nogle meget udsatte borgere at have kontanthjælp uden modkrav. Ganske enkelt. Og det var faktisk med fokus på, synes jeg, socialpolitikken. Altså man sagde til sagsbehandlerne, nu får I få borgere, I skal beskæftige med. Sagspunkterne bliver meget, meget mindre. Der er ikke så mange krav til, hvad I skal aktivere dem. I tager snak med borgeren, der hvor I nu har lyst til at mødes. Det kunne være på en café, det kunne være en gang være på rådhuset. I blev indkaldt, I blev inviteret til et møde. Det var en helt anden form for socialpolitikken, en helt anden måde at møde borgerne. Det var sikkert ikke rigtig godt. Der var mange flere, der kom aktivering i Kalundborg Kommune sammenlignet med andre kommuner, hvor vi har det her meget mistillidsbaserede portalsystem, hvor socialpolitikken ikke er i fokus.
Så jeg synes, vi har meget godt i vente, hvis vi bruger nogle af de erfaringer, som man har i Kalundborg, men også i Finland, hvor man også har kørt et større forsøg med en kontant uden modkrav. Så det her med at få, altså det virkelig er noget det, vi snakker meget om i Folketinget, ikke? Altså det, vi snakker jo alle sammen om, at fagligheden skal fokus og færre krav på Christiansborg, men vi har ret svært ved at gøre det på lige præcis beskæftigelsesområde. Og det tror jeg er noget, at de borgere, der er her, de har ingen ressourcer. Der er ikke nogen interesseorganisationer, der repræsenterer dem. De demonstrerer ikke på Christiansborg. Mange af dem stemmer mindre. Kigger man på etniske minoriteter i Danmark, så har de jo også grundlæggende meget, meget i mindre grad statsborgerskab. Bliver ramt af SO-ydelsen. Man kan jo ikke stemme på et parti, der vil gøre noget ved det. Så vi har rigtig, rigtig svært ved at tage alle de gode paroler omkring fagligheden i fokus over på beskæftigelsessystemet, fordi de her grupper er så svagt repræsenteret. Mm. Det var et spændende forslag, der kom på banen her til sidst. Jeg synes lige, vi skal give jer herude i salen mulighed for også at stille et par spørgsmål til politikerne. Måske noget om det finanspolitiske rådrum, det fik jeg jo lige nået, at vi vil komme ind på, så jeg vil gøre mig en tjeneste og stille spørgsmål, der handler om det. Vi starter lige hernede på regalen. To. Jeg vil bare sige, hvad med borgerløb? Altså, det er jo lidt i Christinas del, ikke? Altså, og som du siger, Finland og Spanien, der er forskellige søger omkring. Men altså, når vi har det her konstant råderum, som bliver ved med at vokse, det fandens lort, ikke? Og der bliver det penge, hvem skal gå ved dem, ikke? Altså, at vi ligesom er henne i et samfund, hvor vi har så mange penge, at vi skal altså til at tænke på, kan vi lægge det problematik død med en borgerløb? Ja, kan vi det, Jens Jo? Altså, jeg tror ikke, vi kommer i det problem, at vi har så mange penge, så vi ikke ved, hvad vi skal gøre ved dem. Jeg vil endda sige, at vi kommer ikke i den situation, at jeg foreslår, at de skal bruges til yderligere skattelettelser. Men jeg synes faktisk, at vi har, både på klima og på sikkerhed og på velfærd, nogle ting, som sagtens kunne finde anvendelse for det selv. Jeg køber ikke helt den der præmis om, at vi har rigtig mange penge, men det, der jo kan ses, og grunden til, at det bliver ved med at se ud, som om man lige finder nogle penge, hver gang man vender en bunke over i Finansministeriet, er jo det glædelige, at de nu i flere år har oplevet, at der faktisk er flere på vores arbejdsmarked, både udefra, men også flere seniorer, som arbejder mere, end man havde regnet med, end de skulle, om man så må sige. Og man begynder ligesom at tage det ind, så den strukturelle beskæftigelse ligesom også stiger. Og det er jo sådan set rigtig, rigtig godt, men det er jo, som vi snakkede om før, udtryk for, at man har ført den rigtige økonomiske politik. På et eller andet tidspunkt kommer det jo til at vinde, men det, at vi generelt set har fået mange med på arbejdsmarkedet, er jo bare med til at fremtidssikre økonomien. Vi så også, og det har vi stadig ikke gode nok data på, synes jeg, men noget af det, jeg synes, der har været mest interessant de senere år, var jo det der, alle de folk, der fik deres første job som poder under corona, og det der med, hvad det egentlig gør, at man har fået foden indenfor, altså hvad det kan gøre ved, om man bliver hængende på arbejdsmarkedet, apropos de to timer, løntimer, som kan føre til mere. Og det tror jeg, man skal arbejde mere med. Og så vil jeg bare sige omkring den der beskæftigelsespolitik. Altså, jeg håber virkelig, men jeg tror det faktisk også, og jeg ved godt, hvad jeg har sagt det før, jeg tror, der kommer til at ske noget, meget markant. Der kommer til at ske noget meget markant, når vi sætter os sammen ovenpå, at ekspertgruppen har sagt noget om, hvad der kan saneres, og vi kommer på den anden side af sommerferien og sådan nogle ting, og får nogle politiske drøftelser. Fordi hvis den der gruppe, for eksempel af de 43.000, er fuldstændig konstant, uanset om det går godt eller dårligt, så siger det jo både noget om, at vi er for dårlige til at få fat i dem, men det siger jo også noget om, at dem, der er tilbage lige nu, hvor det buller sådan derudad, de har jo andre problemer end det. Og derfor kan man jo ikke med fire samtaler få det fikset. Og derfor skal vi lade være med at bruge krudtet på de der standardiserede krav til jobcentrene, og så mere kvalitativt kunne gå ind i, hvad er det, den her borger har brug for. Fordi det er simpelthen et helt andet forløb. Og så skal vi til gengæld måske, ja, det siger bare, man kunne jo diskutere, om ikke A-kasserne bare skulle håndtere de forsikrede ledige, som ligesom bare tættere på arbejdsmarkedet, og så i den forbindelse lade kommunerne koncentrere sig om nogle af de andre ting. Ja. Carsten Hynge, er det nok det her, som Jens Jo snakker om, ligesom at individualisere beskæftigelsesindsatsen lidt mere, eller skal man ud i noget, der minder lidt om borgerløn, som Christina også anser? Vi redder mig i hvert fald også til efterårsforhandling om det, om en ny beskæftigelsesindsats. Når man nu siger ordet borgerløn, du er nødt til at forklare, hvad skal det løse? Altså, hvorfor er det, at nogen giver borgerløn, men så må der få et eller andet, der gør, at det vil borgerløn så løse. Og det er bare, jeg kan ikke finde ud af, hvad det er for et problem, borgerløn løser. Det smører en masse penge tyndt ud over en hel masse mennesker. Jeg vil da meget hellere give målrettede ydelser til de mennesker, der har mest brug for det.
I stedet for det, man ikke kan bruge folk, som er klar. Altså, så jeg har simpelthen svært ved at se, hvad er det for en udfordring, det borgerlige institution skal løse. Jeg vil meget hellere moderat, og så vil jeg sige, vi synes faktisk, det kunne være interessant at lave nogle flere forsøg. Man har gjort det i Aarhus også, hvor man meget mere sådan bruger den motiverende faktor til at få folk i arbejde, i stedet for at straffe og kontrol. Det interesserer sådan en hel del, og hvor meget længere man kan komme af den vej. Men man skal bare ikke tro, at det er løsningen i sig selv, fordi at blandt andet Københavns Kommune, som vi er i, de har jo i årtier haft kontanthjælp uden modkrav. For de har bare givet fanden i de folk, der har været på kontanthjælp. De har ikke kontaktet dem i 20-30 år, de har bare været på kontanthjælp. Har det ført til, at de mennesker har fået et bedre liv? Overhovedet ikke. Så man har faktisk prøvet det, især i Københavns Kommune, ikke? Hvor folk har fået kontanthjælp i 20-25 år. Ingen henvender sig overhovedet for kommunen overhovedet, andet de har fået deres penge. Så de virker ikke. Der oplever bare, at de bliver efterladt. Og det med at stille krav til, at man får noget, altså, bortset fra, at jeg synes, at vi skal lave nogle forsøg med motivation, mere end straf og sanktioner. Så det der med at bare sige, at hvilke type, hvad kan man sige, krav man stiller, det er jo det, der kommer an på, og hvordan man får det sat sammen. Og der kan det at have et krav, det kan være det, der får folk i gang faktisk. Og så er det ikke et problem, så er det faktisk godt, og det er uansvarligt, den måde Københavns Kommune i årtier med andre borgere på, der man har mindst. Og det tror jeg, vi alle sammen kan blive enige om. Det er faktisk kontant, at jeg er uden modkrav. De har ikke gjort det skidt. Christina, hvad siger du til det, Carsten tror siger? Ja, jeg tror ikke, det er gjort, at man har kontant uden modkrav. Den hele den mediesag var forholdsvis unuanceret. Men hvis man lige den ikke. Jeg synes, borgerne er mega spændende. Og hvad kan det løse? Jeg tror, det kan løse dels udfordringerne med prekariatet, som vi får mere og mere af med den teknologiske udvikling. Men også de mange milliarder af administrative byrder, som rammer både borgere og forvaltning, altså vores jobsystem. Altså alene kontrolfunktionerne, alt det, der ligger i det, koster omkring 13 milliarder. Og det er ikke det hele, der skal fjernes ved borgerne. Der skal være nogle funktioner, der hjælper folk. Det skal være muligt at tage kurser, smule at mødes med sagsbehandlere og få hjælp til at komme videre. Men det er rigtig mange penge, der går til kontrol og stigmatisering. Og så tror jeg også, det vil gøre det muligt at... Altså for at sige det som det er nu, det er måske her, hvor Alternativet ikke er sådan en klassisk venstrefløjsparti, men måske nærmer sig noget, der er en anden ideologi. Men det her med, at det skal også være muligt, det løber livet at tage nogle pauser. Jeg ved, det er crazy, men det her med, at vi tænker, at pensionen ligger i slutningen af livet. Altså ved at være folkepension er jo borgerløn. Det var ellers før, det er tænkt på borgerløn, men det er jo sådan tænkt borgerløn. Hvorfor skal den ikke til sidst? Kunne man forestille sig, at man løber så nogle små pauser, fordi man har brug for at passe sin gamle mor, eller man overvejer at skifte uddannelse, eller måske skal man starte en virksomhed, eller hvad ved jeg, bygge en køkkenhave. Den der type fleksibilitet, det tror jeg, vi er rimelig nok til at indføre i Danmark. Og jeg tror ikke, at vi skal indføre det fra morgen af. Det jeg tror på, det er små forsøg, ligesom vi så i Kalundborg, ligesom man tager i Finland. Start med kontant uden modkrav, måske med os dagpenge uden modkrav. Men de her små forsøg at evaluere på det løbende, det tror jeg bliver fremtiden. Tak for det. Og lige for en god ordens skyld, så har jeg også listet op på det der forsøg i Finland. Og hvad jeg kunne se, så var der en minimal effekt for de kontanthjælpsmodtagere, der ligesom var mest ressourcestærke, og ellers var der ikke en stor effekt. Bare lige for at få det med plads, men Kalundborg-forsøget kan sagtens have givet gode resultater. Det betyder jeg ikke. Er der flere spørgsmål derinde? Ja. Ja, jeg har et spørgsmål, om man kan anvende begrebet kannibalisering i sundhed. Altså toppen øger deres livslængde ved at spise udsatte borgere og sundhedsressourcer. Eller tale om kannibalisme. Ubehandlede sygdomme og lidelser er den stærkeste driver for et liv i fattigdom. Ja, Pelle Faustad, den var du. Det var sådan helt indlæg end en spørgsmål. Men altså, vi har jo et kæmpe problem med ulighed i sundhed, og det har vi jo på en lang række områder. Et af de skridt, jeg virkelig gerne ville tage, det var jo, at vi begyndte at få gjort tandpleje til en del af vores velfærdssamfund. Og det er sådan noget, nu vi snakker om råderum. Ikke? Når jeg ser de der penge, der bare ruller ind lige nu, har gjort det, så tænker jeg sådan, wow, nu kunne vi faktisk tage et skridt frem for vores velfærdssamfund. Ikke bare sådan lige lappe hullerne, men sådan, vi kunne faktisk levere til befolkningen og sige, nu bliver tandpleje også en del af vores fælles sundhedsvæsen. Det er sgu lige før, vi kunne gøre det for den opjustering, der har været, lige tæller det hele med. Og det er derfor, jeg synes, at det er så træls, at lige i den her situation, hvor vores økonomi er så god, at I skal sidde og chakre med Lars Løkke og Truls Lund Poulsen, og det bliver sikkert sådan noget lige døren til at sætte skatten ned på aktieindkomster for de allerrigeste, så er det en på velfærd, eller hvad det nu bliver, det ved jeg ikke. Men det havde sgu da været bedre, Jens, hvis vi havde kunne sætte os ned sammen lige nu, og havde kunne tage det næste skridt i vores velfærdssamfund. Så kom nu hjem,
at gå op til her chatter lige. Jeg vil også lige kommentere det, du sagde med rådrummet, men først i forhold til det her besøg. Så vidt jeg husker det, så var resultaterne, at der ikke var nogen jobforskel. Det er jo det, der er interessant. For mig at se, at det er nødvendigt, hvis der først kommer mere job, så kan man bruge forsøget mere bare, at kontrollen ikke virker. Ja. Det er jo det spændende. For hvad er det så, vi bruger penge og stigmatisering og administrative byrder på? Altså det der med rådrum, altså det er jo noget, vi har opfået. Altså helt ærligt, det er sådan interessant at, som finansordfører, når vi kigger i medierne, ikke? Altså det bliver talt som om, det er sådan en form for pengekasse, vi kan kigge ned i. Altså, vi opfinder det jo selv. For eksempel, jeg ved ikke, om I nogensinde har tænkt over, hvordan kan vi bruge så mange milliarder på forsvaret? Det var fordi, vi lempede budgetloven. Det gjorde vi for nylig. Så blev rådrummet jo sådan set større. Altså det er bare... Og der er også bare noget af det der begreb, ikke, som er så, det er så begrænsende, og vi har vidt, at det bare selv fundet på det. Ja. Carsten, det var bare meget kort i forhold til, at der vil jeg svært ved at se ideen i det med borgerløn, for det løser ikke noget, det gør problemerne større, man bruger penge på en hel masse mennesker, der måske slet ikke har brug for det. Og jeg synes igen, vil jeg sige, at man skal gøre forsøg med, hvordan man kan bruge motiverende faktorer. Jeg tror bare, der er en ting, du glemmer, Christina, det er altså, at hvis man bare fjerner et hver modkrav, både for kontanthjælpsmodtagere og dagpengemodtagere, så tror jeg faktisk, at der måske kunne brede sig den holdning i befolkningen, altså, at man måske ikke har lyst til at betale skat til det. Altså, det er også, når man laver en samfundskontrakt med, vi betaler til kontanthjælpsmodtagere, og vi betaler også, ja, de senere år har det så været en overskudsforretning på staten i forhold til dagpenge, men ellers, vi betaler, hvis du af forskellige grunde ikke kan have et arbejde, hvis der sagde, og det har vi en kontrakt med, så skal du også leve op til, at du skal tage et arbejde, hvis det ikke er. Så jeg tror, du leger med den folkelige opbakning til sociale ydelser, hvis bare det bliver uden måde. Christina, kort kommentar til det. Hvis man kigger på kulturske forskning, så er det jo faktisk universelle ydelser, der giver opbakning til folk gerne vil betale skat. For det er det, der gør middelklassen og overklassen også for at nå ud af ydelserne. Så jeg ser faktisk omvendt, Carsten. Jeg tror, at universelle ydelser er det, der faktisk skaber opbakning til folk, der vil betale skat, fordi de får noget ud af det selv. Enzo, den anden sidste kommentar i dagens debat. Ja, men så skal det måske bare være, at jeg er enig med dig, Christina, i, at da vi for eksempel besluttede at gå til EU's grænse i forhold til det med budgetunderskud, så øger det jo vores rådrum, og på den måde er det jo en konstruktion. Men det er jo ikke mere en konstruktion, end at det er bud på under x forudsætninger. Hvordan mener vi så, at vi kan skabe på sigt sørge for, at der er balance i økonomien? Og det tror jeg sådan set er sundt at gøre sådan nogle overvejelser om, uanset om man er tilhænger af, at man kan gå længere ned på underskuddet i en periode, hvor man har brug for det, dermed skabe sig et større rådrum, eller om man ikke er. Pointen er, at man er stadig nødt til at have en idé om vi brænder flere penge af, end vi har. Ikke? Det tror jeg sådan set er klogt nok. Og så vil jeg bare sige som forbundssekretæren over i 3F, altså ja, modkrav og ikke modkrav og sådan noget, altså der er i hvert fald nødt til at være det krav, at hvis man får dagpenge, så vil man, altså så tager man også et arbejde, altså som, og det var derfor jeg nævnte forbundssekretæren Søren Heisen, han plejer at sige, det er jo ikke en forsikring mod arbejde, det er en forsikring mod arbejdsløshed. Og derfor skal der selvfølgelig være den forventning, at vi alle sammen bidrager, når der er noget at stå op til om morgenen. Og det tror jeg så i øvrigt er godt for os alle sammen, men det er jo en anden snak. Så er vi tilbage ved at få fuld beskæftigelse, er en god ting, også for mennesker. Yes, Gunnar, du havde lige en lille kommentar. Ja, det er henvendt til dig, Jens. Jeg har ikke hørt dig bruge ordet fattigdom. Og jeg har ikke hørt dig sige, at det, der er sket, og som CV har dokumenteret, og som jeg i øvrigt har spurgt forstanderen på KFU Skole om, hvordan det virker, at mennesker har så lave ydelser. Og hans svar er, at det presser dem fuldstændig i deres dagligdag, og de har en stor hverdagsfrygt, fordi det er næsten ikke til at få til at hænge sammen. Og de ser på KFU Skole, at flere optager lån, og det kan de ikke betale, og så går de til socialrådgiveren, og den der forestilling om, at de eventuelt kan få 2 timer ved siden af osv., det er ikke en realitet, når man har sådan en økonomi. Og det, du ikke har sagt, det er, at Socialdemokratiet har medvirket til, mit eget parti har medvirket til, at ydelserne, og det gælder også dagpenge, at de er blevet reduceret forholdsmæssigt med intet mindre end en tredjedel. Det er det ene. Det andet er, som jeg har forstået det, den nye kontanthjælpsreform, den forringer forholdsmæssigt enliges position i forhold til i dag. Og forringer enliges position i forhold til i dag. Og der er faktisk mange enlige på kontanthjælp.
kontanthjælp. Og så også lige bemærkninger om, hvad med dagpenge? Men altså, navnet... Du får lige en ny sidste kommentar, Jens. Jamen, jeg synes ikke, jeg ikke har sagt det. Altså, I indledningen nævnte jeg faktisk også det der, som Carsten så senere udfoldede, at den mindre regulering, der har været, forklarer en stor del af den forskel, som man ligesom kan se, og som CVR også har vist, altså mindre reguleringen fra 13 til 23, eller sådan noget. Så det mener jeg sådan set, vi skal, altså det må vi jo åbent sige. Det er også rigtigt, det du siger, at egentlig, vi valgte faktisk i kontanthjælpsaftalen at bruge lidt mere krudt på børnetilskuddet, end på de egentlige. Og det var jo så ud fra en tanke om at skærme børnene, men det er jo rigtigt, at i forhold til ydelseskommissionen, der havde de lagt op til mere til de egentlige uden børn, og vi endte i en anden aftale, hvor det var børnene, der ligesom der var i forefront. Altså så har vi jo faktisk lige, altså vi har jo lige hævet dækningsgraden for nogle af kernetropperne på arbejdsmarkedet i forhold til dagpengene, altså sådan, så man får en højere dagpengesats de første 3 måneder. Jamen, det har Vanders Sankt Kirke svar på, at det er kun, nu det bliver jeg nødt til at sige, det er kun halvdelen af de nye dagpengemodtagere, der rettet til den der forhøjede ydelse. Hvad mener du med de nye dagpengemodtagere? Ja, det er arbejdsløshedsdagpenge. Ja, det er kun halvdelen af de nye ledige, der er berettet til efter reglerne at få dagpenge i de første 3 måneder, og som Vanders Sankt Kirke, direktøren for A-kasserne, siger, at det er jo efter, der er gået 3 måneder, at man navnlig har brug for en højere ydelse. Så de der 3 måneder, at du ved, at hvad skal vi sige, vi har fælles socialt... Men det er jo faktisk en diskussion om, jeg anerkender sådan set, at det, man, dækningsgraden jo også er vigtig for, om det er attraktivt at forsikre sig. Og for rigtig, rigtig mange er de første 3 måneder de afgørende, fordi de har et nyt arbejde, inden de 3 måneder er slut. Heldigvis, fordi der er jo rigtig mange, som bruger det som en pude at lande på, mens de, om man så må sige, er blevet nødt til at skifte job. Men det er jo ikke det samme som, at vi ikke godt kan diskutere, hvad er det permanente, og i øvrigt, den permanente, når man ender på kontanthjælp, og der er så enig med det, Carsten siger, kontanthjælp er jo det laveste sikkerhedsnet i vores system. Og der er den afklaringsret, som ligger i kontanthjælpsaftalen, faktisk en meget, meget vigtig del af det, fordi det er ikke meningen, man skal være på kontanthjælp i 30 år. Altså, den er for lav til at være en permanent ydelse, men derfor er det jo vigtigt at finde ud af, om folk faktisk kan bidrage, eller om de egentlig skulle have haft en førtidspension, men var blevet parkeret på kontanthjælpen, fordi så var der ikke nogen, der behøvede at spørge dem om mere, og de var også tilfredse. Og det synes jeg er skuffende over for de mennesker, fordi så kommer der til at være alt for mange år, hvor nogen lever på en ydelse, som de jo reelt set ikke har mulighed for at flytte sig fra, fordi I ikke kan træde ind på arbejdsmarkedet. Det bliver den sidste kommentar. Tusind tak til jer.